Se, i disse coronaede tider, der er der jo ikke meget grin af, vel? Eller er der? I boghandlen. Jeg vil gerne have Jacob Visbys 568 humørpiller. Så gerne skal de pakkes ind. Hvad havde de regnet dem med? Jeg tror de, jeg skal trille dem hjem? Svendsens kone havde født trillinger. Kort efter løber Svendsen på en gammel ven. Hej Svendsen! Nå da da, jeg hører storken har smilet til dig. Smilet! Den grinede, så den var ved at revne. Mekanikeren kigger op efter at have haft hovedet nede i motorrummet. Hvis jeg nu siger, at du skal have en ny motor, har du så pengene? Hvis jeg nu siger, at jeg ikke har pengene, skal jeg så have en ny motor? Lille dreng til politibetjent. Har du set en lille gravhund? Nej. Hvor gammel er du? 35. Mand, og så har du ikke set en gravhund? Dagen er gået, og Jørgen i børnehaveklassen skal hjem som den sidste. Men hans støvler er væk. Læreren leder overalt, men der er kun et eneste par. Er du sikker på, at det ikke er dem? Ja, snøfter ungen. Der er sne på mine. I skuffeforretningen. Hvis de ikke kan lide vores højhælede, kan de få et par flade. I dyreforretningen. Hvis de ønsker et usædvanligt kæledyr, så spørger jeg efter Iben Hansen. Læge til patient. Det er en meget enkel kur, de er på. Hvis det smager godt, så spyt det ud. Den velhavende vekselerer bestilte et maleri af sig selv. Da det var færdigt, nægtede han at betale de forlangte 10.000 kroner med den begrundelse, at det ikke lignede ham. Kort efter hang billedet på en udstilling med titlen Bedrageren. Manden ringede til maleren og gjorde vrøvl. Hvad skaber de dem for? Det er jo slet ikke dem, vel? Og billedet blev lynhurtigt solgt og fjernet fra udstillingen. Fiskemand. Den torsk der ser ret dårlig ud. Værre her. Meget værre. Den er død. Nikolaj på 6 år var ved sin mor i Zoo. Og netop som de kom forbi elefantindhegningen, sprang en af hanelefanterne på en af hundelefanterne. Hvad er det, mor? Spurgte Nikolaj. Det er som man ikke noget særligt, svarede hun. Da hun var kommet uden for hørevide, kom det tørt fra en mand, der stod ved indhegningen. Det var godt nok en forvent dame.